gullig gris. Her er min lillebror Gustav. Og det her er mor gris. Og her har vi far gris. Gullig gris. I børnehave. Gurli og Gustav skal i børnehave. Det er Gustavs første dag. Gustav, glæder du dig til at komme i børnehave? Far, tror du ikke, Gustav er lidt for lille til at gå i min børnehave? Det skal nok gå, Gurli. Der er jo både dig og herr Dinosaurus til at holde ham med selskab. Dinosaurus. Men jeg vil lege med de store børn. Ikke Gustav og hans Dinosaurus. Åh, nej. Gurli vil ikke have Gustav med i børnehaven. Så er vi her. Far, er du sikker på, at Gustav er stor nok? Ja, selvfølgelig. Okay, så lad gå da. Hej, hej. Frøken Gazelle passer børnene i børnehaven. Hej. Det er min lillebror, Gustav. Goddag, Gustav. Nej. Jeg ville ønske, jeg havde en lillebror ligesom Gustav. Vil du? Hejsa, jeg hedder Herluf Hund. Er det en dinosaurus? Det er bare en legetøjsdinosaurus. Dinosaurus. Fantastisk. Dinosaurus. Dinosaurus. Meget uhyggeligt. Den er fantastisk. Gustav er min lillebror. Han er fantastisk. Gurli er stolt af sin lillebror Gustav. Skal vi ikke vise Gustav, hvordan vi maler? Gustav er ikke så god til at male. Jamen, så kan du måske hjælpe ham. Ja, jeg er ret dygtig. Jeg vil vise ham, hvordan man maler en blomst. Gustav, i dag vil jeg lære dig præcis, hvordan man maler en blomst. Først tegner du en stor cirkel. Nej, Gustav, det er den forkerte farve. Og så tegner du kronbladene. Gustav, det er den forkerte form. Så tegner du stilken af bladene. Perfekt! Gustav, det er fuldstændig forkert. Nå, hvad har vi så her? Jeg har malet en blomst. Det er sørme flot, Gurli. Og Gustav har tegnet en dinosaurus. Dinosaurus. Fantastisk. Jeg synes, vi skal hænge Gustav og Gurlis billeder op på væggen. Gurli, er du ikke rigtig, rigtig stolt af din lillebror? Jo, det er jeg. Jo. Nu lukker børnehaven, og børnene bliver hentet af deres forældre. Må Gustav også komme i morgen? Ja, og så kan han tegne et andet billede. Men hvad vil du så tegne i morgen, Gustav? Dinosaurus. Endnu en dinosaurus. Ja, måske kan du vise os alle sammen, hvordan man tegner en dinosaurus. Fantastisk. Ja, fantastisk. Fantastisk. Gemmeleg. Hej,
Gurli og Gustav leger gemmeleg. Det er Gustavs tur til at gemme sig. Han må skynde sig at finde et gemmested, inden Gurli er færdig med at tælle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gustav har fundet et gemmested. 9, lige i sidste øjeblik. 10. Er du klar? Nu kommer jeg. Gurli skal finde ud af, hvor Gustav har gemt sig. Fundet! Gurli har fundet Gustav. Gustav, du er alt for nem at finde. Nu er det Gurlis tur til at gemme sig. 1, 3. Jeg hjælper Gustav med at tælle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, Gustav. Nu må du godt kigge. Gustav skal finde ud af, hvor Gurli har gemt sig. Gurli har ikke gemt sig under bordet. Gustav? Måske skulle du kigge ovenpå. Gurli er ikke under sengen. Hvad var det for en mærkelig lyd? Gurli er ikke bag ved gardinen. Der var den mærkelige lyd igen. Hvad kan det dog være? Gustav har fundet Gurlis gemmested. Gustav fandt mig. Nu er det fars tur til at gemme sig. Jeg synes, Gustav skal prøve igen. Men Gustav er ikke så god til at gemme sig. Jeg er sikker på, at det går bedre den her gang. Luk øjnene og tæl til 10. 1, 2, 3. Åh nej. Gurli kan sagtens finde Gustav der. 5. Gustav, 6, kom herover. 8, 9, 10. Er du klar, Gustav? Nu kommer jeg. Gustav har ikke gemt sig under bordet. Men han plejer da altid at gemme sig under bordet. Måske skulle du kigge ovenpå. Nu ved jeg, hvor han er. Han har gemt sig i legetøjskurven. Gustav er ikke i legetøjskurven. Hvor kan han være? Gurli kan overhovedet ikke finde Gustav. Far, jeg ved ikke, hvor Gustav har gemt sig. Jamen dog. Gad vide, hvor han kan være. Faktisk, så tror jeg, der står noget om Gustav i min avis. Gustav, fundet! Gustav, det var et godt gemmested. Gustav havde gemt sig bag far Grises avis. Papegøjen. Gurli og hendes familie besøger bedstemor Gris og bedstefar Gris. Bedstemor Gris! Bedstefar Gris! Bedstemor Gris! Bedstefar Gris! Hej, kære børn. Kom indenfor. Vi har en overraskelse. Hvad er det? Vi har fået et kæledyr. Kan I gætte, hvad det er? Dinosaurus? Nej, det er ikke en dinosaurus.
Kom og se. Bedstefar Gris og bedstemor Gris har fået en papegøje. Gurli, Gustav, hils på vores nye papegøje. Hun hedder Polly. Pæne Polly. Pæne Polly. Wow. Jeg er en dygtig papegøje. Jeg er en dygtig papegøje. Mor, hvorfor gentager Polly alt det bedste, mor siger? Sådan gør papegøjer. Nu skal du se. Hej, Polly. Hej, Polly. Sikke en sød lille papegøje. Sikke en sød lille papegøje. Kom så alle sammen. Så er der te. Gurli, Gustav, kom nu. Der er chokoladekage. Kom og bedste. Gurli og Gustav elsker at spise chokoladekage. Men i dag skynder de sig, så de kan komme ud og lege med Polly papegøje. Færdig! Hold op for kagesmaske, når I spiser. Bedste? Må vi godt gå fra bordet? Vi vil ind til Polly papegøje. Er I sikre på, at I er færdige med at spise? Jamen, så smut bare. Hurra! Gustav, sig noget til Polly. Gustav er lidt genert. Goddag. Goddag. Gurli og Gustav synes, det er rigtig sjovt at lege med Polly papegøje. Jeg hedder Gurli. Jeg hedder Gurli. Gustav, sig et eller andet. Gurli og Gustav leger, at de er papegøjer. Jeg er en papegøje. Gurli prøver at finde på noget at sige til Polly papegøje. Jeg er en larmende papegøje. Jeg er en larmende papegøje. Gurli, Gustav, har I leget med Polly? Ja, bedste. Polly er en sød papegøje. Ja, bedste. Jeg er en dygtig papegøje. Jeg er en larmende papegøje. Jeg er en larmende papegøje. I du godeste. Ha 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 ha